Everton mod Manchester United i den engelske Premier League. Piers, du fik 100 kroner af mig. Hvor skal du så spille til den? Jeg spiller på, at United ikke taber kampen. Så et kryds 2 gardering. Ja. Hvad siger du, Mikkel? Jeg vil sige et tal ved pausen, og så et tal efter kampen. Jeg tror, at Everton kommer blæsende ud, som de også gjorde med Arsenal for nylig. Jeg tror faktisk, vi får en del mål, og jeg tror faktisk, begge hold formår at score i kampen. Så jeg sætter mine penge på, at begge hold scorer. Hvor sætter du dine penge? Gå ind på unibet.dk og find det spil, der passer dig. We'll be right back.